Hej alle sammen. Velkommen til næste episode. Jeg tror, det er episode 4, vi er nået til. Men ja. Vi skal videre med min, hvor vi kom fra. Så ja, det gør vi nu. Og vi skal lige se, hvad vi nåede sidste gang, hvis du ikke så den episode. Så hold, jeg skal lige hurtigt have noget drik. Nå. Men vi fik lavet de her to ovne her, nogle kister, det her, og så fik vi sat tag på huset. Så lavede jeg en masse knapper, der ikke var meningen. Men så har jeg tænkt, at der skal være glas der, der, og så den store der, og der. Og så har jeg plantet en masse af de små der, som jeg får, fordi jeg har fældet så mange træer. Og så har vi noget her. Så fik jeg noget jern, men jeg fik ingen kul, så det var rigtig, det var noget bøv. Så ja, vi skal simpelthen have fundet noget kul den her gang. Og er det ikke F4, man ser? Eller er det F3? Ja, det er F3, man ser, hvad lag man er på. Vi er på lag 42, og vi skal helt ned til lag... Vi skal, her står laget, og vi skal helt ned til lag 12. Så ja, det gør vi. Vi smutter ned til lag 12, fordi i lag 12, der er der nemlig alle de der diger, og der er der størst chance for, at man kan finde det. Så er der også mere lave og obsidian og alt sådan noget. Det er i hvert fald, det går alle rundt og siger, så det må være rigtigt. Ej, nu stopper de der blocks der. Det er fandme nederen at se på. Hvad skal den helt derovre? Det der... Nå, men jeg er i humør til at filme i dag, så vi filmer. Vi filmer! Smil du på. Yeah. Og jeg tror, at jeg vil lave facecam-video. Det tror jeg, det skal være en sub-special, at der begynder jeg at lave facecam. Jeg tror ikke helt, jeg gider at lave vlogs og sådan. Det er ikke mig. Det har jeg gjort, men... Det lavede jeg tidligere på den her kanal. Altså, nej, det var ikke den her kanal. Det var faktisk en anden. Men hvornår kommer der noget kul? We need some coal. Jeg tror, vi begynder at mine ind af her. Der er bare ingen kul. Og så nedad. Nej. Jeg kan bare ikke se en skid, men vi skal bruge kul, ellers så... Så jo mere vi miner hernede, jo større chance er der for, at vi finder noget. Så vi skal bare mine. Mine. Vi kan ikke få nok mine. Det er jo også hernede, alt vores guld, det er. Mere jern! Ej, nu stopper det! Ikke noget kul, men jern. Det stopper, altså snart. Det kan jeg ikke lide, at vi finder så meget jern, men ingen kul. Er der kul deroppe nede? Jeg kan altså bare ikke se, hvad der er. Det kan jo være, at vi har gået forbi noget kul, faktisk. Ned. Åh. Vi skal ned. Lag 15. Nu er vi snart. 14. 13.
12. Så skal vi bare mine her. Og det er vel... Ja, det er lag 12. Nu må der rigtig gerne puffe noget op. Jeg skal lige have noget drik. Sådan. Hvis der ikke snart puffer noget op, så bliver jeg sur. Tror jeg, vi begynder at gøre sådan her. Bare udhuler. Er det... Lapis! Okay, nu stopper det! Ikke noget kul! Men alt det her... Hvorfor? Oh my god, man! Så må der så meget gerne være kul her i nærheden. Så er det bare der, vi finder dia, men ingen kul. Oh my Jesus Christ, det er sgu da kul, der er sværest at finde. Ikke mere pickaxe. Og jeg glæder mig til, at der vi får torches. Det bliver sgu fedt. Og der er lang vej. Det er så hårdt det her. Tag lige noget drik. Lapis lazuli. Der. Mere sten. Der. Gravel. Det kommer i crabkassen. Mere jern. Crab. Crab, crab. Og så skal vi lige bruge noget sten. Og noget... Dem her. Så laver vi lidt svært til. Så har vi brugt alle vores torches. Nu stopper det. Jeg tænker, når vi har fået noget kul, og vi har fået lavet nogle torches, så vi har fået lyst op her, hvor vi miner, så tror jeg, vi går op og finder noget mere træ, for det tror jeg snart, vi har brug for. Vi har slet ikke noget træ i øjeblikket, så det har vi faktisk brug for. Okay, redstone! Nu stopper det! Oh my Jesus Christ. Og jeg kan høre lava. Nu stopper det! Det skulle lige før vi finder... Det skulle lige før vi finder dia. Jern!
og vand. Og den der... What the f... Jeg kan høre lava. Men jeg kan ikke høre kul. Sjov nok. Så snart jeg får øje på det mindste kul, så skriger jeg ja! For det har vi godt nok mangel på. Der. Dia! Okay! Nu s- ja! Goal! Ja! Vi fandt kål! Ja, vi fandt kål! Ja, vi fandt kål! Ja, vi fandt kål! Ja! Åh! Vi fandt de... Nu skal jeg altså også bare have dækket det lorte lava til. For jeg gider ikke dø af det. Det hader jeg, når man gør. Ja, der er meget kul her. Ja. Fam and ice. Fuck. Lige ved at vælte mit cola. Fam and ice, jeg har noget kul. Nu skal vi bare smelte det jern, så vi kan få taget de diger der. Nå, lad os så samle det kul op. Var der ikke mere? Jo, der. Vi skal fandme have fat i det hele. Hov, fandme, det må man ikke sige. Jeg er slem. Rigtig slem. Der er lige noget, I skal vide. Drenge og piger. I virkeligheden. Der er en slem dreng! Ej. Det var bare gas. Og jeg kan høre, at jeg skal lade. Lade. Så jeg vender lige tilbage, når jeg har fået sat laderen i. Så har jeg fået sat den i. Men ja. Vi skal videre. To sekunder. Sådan der. Det er en lykkemine, det her. Er det allerede efter fjerde episode, har vi fundet så meget her? Det er fandme dejligt. Jeg skulle fandme lige tjekke, om vi havde en pickaxe til. Gider ikke bruge hele lortet på sten. Det sker bare ikke. Der er lava lige der. Der er ikke lava lige her. Men der er måske lava lige her. Det er der ikke. Vi skal også, når vi har hugget det dia, det skal vi bruge til at... Fuck, det går Jeg kan fornemme, det kommer til at gå stærkt, det her med at finde... Afgrøer! Som man kalder... Eller, nej, det kalder man ikke. Det her. Og vi tager lige redstone med.
Eller nej, det kan man jo, kan man hugge det med stone. Det prøver vi lige. Tror jeg ikke, man kan. Nej, det kunne man ikke. Nå, vi tager tilbage. Og hugger noget træ. Så vi kan få lavet nogle torches. Men først og fremmest, så skal vi lige op herfra. Fuck, det har været indbringende den her tur hernede. Jeg ved, jeg har diger og det hele. Nu er det bare spændende, hvor mange diger der er. Hvis der kun er en, så fløjner jeg. Rent usagt, så vil I høre mig brøle. Undskyld, skulle lige have noget drik, hvis det larmede. Der. Der. Og så tager vi lige noget sand. Og skal vi sådan der, sådan der. Gør vi sådan der. Så brænder vi jo lige det her, når vi er her. Og så fælder vi sgu lige noget træ imens. Det bliver bare det her. For det skulle lige meget være torches, det er lavet af. Vi har fundet jern! Vi skal fandme ikke bruge en saks. Men glas, det skal vi bruge. Ej. Der og der. Der. Og der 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 og der. Nej, der og der og der og der og der. Vi er fandme ved at få noget Skal vi lave noget armor? Ja, det skal vi. Duk, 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 duk. Så har vi fået nogle sko, du. Skulle vi også lige lave noget af dem? Nej, det vender vi med. Og jeg glæder mig til, at vi får lukket helt. Det er jo en fin udsigt, vi har der. Man kan lige se en ø der. Så har vi også en hjelm her. Fuck, den ser egentlig nice ud. Hey, hvad kan man egentlig?
lave sådan... Kan man ikke lave noget ud af den? Jo, vi kan lave en spade. Din spade. Ej. Der. Laver kraftet med torches og hele lortet. Der. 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 Så hugger vi lige det her. Hugge. Og hugge. Så tager vi lige torch der. Så tager vi lige det her. Oh my god! Der var kun én! Nå. Der er kul deroppe. Vi har de. Nå. Lad os lige skynde os op med det, inden vi brænder ihjel. Jeg er nemlig ved en værre en til at dø i en mine. Tiden flyver afsted, når man har det godt. Den kommer lige derind, eller nej, ikke den her. Åh, ved du hvad? Lad vi sgu lige være her. Og så tror jeg, mens det er dag, så fælder vi lige nogle træer. En dia. Det er sgu også fint nok. I må bære over med lækken. Jeg kan ikke gøre noget ved det, hvis I synes, det er lækker. Et æble! Og så tænker jeg, at næste dag, når det har været nat og så dag igen herinde, så tror jeg, at vi tager en ordentlig tur ud og finder sand. Så vi kan få dækket det hele til med sand. Nej, nå. Nå.
Hvad skal vi lige se? Okay, vi kan godt finde hjem herfra. Der. I må gerne skrive, hvis I synes, jeg har en chance for at komme til at blive noget stort med det her YouTube. Eller ikke til at blive noget stort, men til at komme langt. Det vil jeg sætte stor pris på, hvis I skrev, om I troede, eller om I tror, at jeg kan komme langt med det her. Det tror jeg i hvert fald selv, at jeg godt kan komme rigtig langt med det her. YouTube, hello, it's there. Laver lige en masse 3 og en masse 3. Så har vi sgu nok 3 for nu. Jeg tror sgu lige, vi sætter nogle fakler herinde. Vi sætter en... der. Og der. Så sætter vi nu der. Og så sætter vi også lige nogle... der. Og der, og der. Så kan jeg se huset fra afstand. Ædelig æble. Hov, vi skal sgu da lige så godt brænde noget kø. Hvad skal vi lave? Nå jo. Vi skal finde noget... Det var sgu hurtigt. Dem går lige ud og planter de her saplings. Ej, det kunne være nice, hvis der kunne være et herude. Tag lige det her træ. Jeg tror vi lige, vi tager det her træ, og så siger jeg tak for den her gang. Så... Hvad nu vi er ved at lave? Ikke noget. Men tak fordi du så med. Husk at like og subscribe, hvis du gerne vil se mere. Og subscribe også, fordi at så hjælper du mig, og det kan jeg rigtig godt lide. At ja, jeg tror også, jeg kan nå langt med det her YouTube. Så... Hov, der faldt en sapling. Men vi ses. Ha' det godt. Hej hej.